Jeg vil vise, hvordan du kan konvertere dit Inspire-dokument til en PDF-fil. Til den skriftlige eksamen får du brug for at konvertere Inspire-besvarelsen til PDF, og så er det PDF-filen, du bagefter udskriver og afleverer til eksamensvagterne. Allerførst så lægger vi lige mærke til, at som regel er de enkelte sider i besvarelsen så store, eller så lange, at der er scrollbar herude i højre side, og det vil sige, at man kan ikke se hele besvarelsen, eller man kan ikke se hele teksten på de enkelte sider på skærmen. Og det er vi nødt til at tage højde for, når vi bestiller PDF-filen. Jeg går op i filmenuen og vælger udskriv. Hvis du ikke har den her udskriv-mulighed, så er det fordi, at du ikke har installeret en printer på din computer. Det bliver du så nødt til at få gjort først, fordi man er nødt til at gå igennem udskrivpunktet her. Du behøver ikke at installere en rigtig printer, du kan installere en PDF-printer. Der findes forskellige gratis PDF-printer, du kan bruge. Men jeg går ind i udskrivmenuen, og så kan jeg her se, hvordan det ser ud med de valg, der er i øjeblikket. Og jeg kan se, at jeg kan faktisk ikke, det er ikke hele teksten, der er synlig på de enkelte skærmbilleder. Og det er fordi, at det er meget vigtigt, at man går ind her i til udskrift og vælger ikke synlig del, men udskriv alt. Så kan vi se, så får vi det hele med. Så er der godt nok lidt flere sider hernede, men så får vi dog hele besvarelsen med. Og så er vi stort set færdigt, fordi så skal man bare trykke gem som PDF og gemme, hvor man nu vil gemme det henne. Så det var hvordan du gemmer som PDF.